falder i søvn, Maiken. Du falder i søvn. Ja, det gør jeg. Jeg ved. Vil du ikke lægge dig lidt ned? Ja, Eller? så sover jeg. Ja, det gør du alligevel. Jeg er en værre. Men jeg kunne vanvittigt godt tænke mig en cigaret. Det lyder fuldstændig skørt. Ikke også? Overhovedet ikke. Gør det ikke? Skulle jeg kalde på pigen, synes du? Hej. Ved du hvad, kære pige? Jeg trænger så grusomt til en cigaret. Trænger du til en cigaret? Jeg har ikke fået noget i 100 år. Sikkert dog. Okay. Ja. Går det? Ja. Godt. Sådan der. Jeg går hjem lige om lidt. Nå. Når du kalder igen, så kommer Mette ind. Så Den kommer kender du Mette. også. Ja. Ja. Jo. Ja. Fint nok. Kan du have en rigtig dejlig dag? Tak i lige måde. Tak. Jeg håber, vi ses i morgen. Ja, det gør vi. Jeg kommer i hvert fald i morgen. Ja. Det er godt. Det er godt, Katja. Ja. Hej igen. Ja, hej.